David Wilkinson blev kendt for sit arbejde med narkomaner og bogen Korset og Springkniven, som blev filmatiseret. I 1973 fik han et syn, som på det tidspunkt virkede utroligt, men set i bakspejlet er meget af det allerede gået i opfyldelse. Da han fremlagde synet ved Luthers konvent i Minneapolis den 17. og 11. august 1973, sagde han: "Jeg så et syn i april 1973, så grufuldt, at det lamslog mit sind. I de sidste 3 måneder har jeg forsøgt at ryste det af mig, men jeg kan ikke. Jeg har kun haft 2 syn i mit liv. For 15 år siden førte det første syn mig til New Yorks gader. Hver eneste kendsgerning i det syn er blevet opfyldt. Indtil i aften har jeg været meget bange for at dele dette, mit andet syn med jer, af frygt for at blive kaldt fanatiker. Men den samme hellige ånd, som for 12 år siden fik mig til at skrive historien om korset og springkniven, har talt til mig i aften og siger, at jeg skal dele dette syn med jer. I dette syn så jeg 5 frygtelige ulykker komme over Amerika og verden. Økonomisk krise. En verdensomspændende økonomisk krise, som begynder i Tyskland, vil brede sig til Japan og derefter ramme USA. Store og ansete virksomheder vil krakke, profeterede Wilkinson i 1973, og sådan er det gået. Krisen er nu nået til USA. Vi kan følge den hver aften i tv. 2 naturkatastrofer. Der vil komme katastrofer over hele verden, fuldt af hungersnød, især i Kina, Indien og Rusland, forudsagde Wilkinson i 1970'erne. Netop nu oplever vi flere jordskælv og katastrofer end nogensinde, og der er også en form for hungersnød i Rusland og Kina. Han omtalte en ny slags kosmisk storm. En ny slags kosmisk storm kommer som en voldsom ild fra himlen og efterlader en røgstribe, hvirvelstrømme, haglvejr, oversvømmelser, orkaner, vil hamre løs på jorden med en sådan voldsomhed, at menneskeheden må indrømme, at verden er under overnaturlige hjemsøgelser. 3. Porno og umoral. I 1973 var pornoen først så småt begyndt at komme frem i USA. Det var netop i de år, at Danmark og Holland frigav pornoen, og ingen havde i sin vildeste fantasi forestillet sig, hvordan pornoen og sjofels sprog skulle overvælde hele samfundet. Man kan se en tydelig forskel blot ved at betragte film, der er nye, i forhold til film, der er bare 20-30 år gamle. Men det profeterede Wilkinson i 1973. 4. Oprør i hjemmene. I synet så han, hvordan børn ville blive fjendtlige. De ville måske bo under samme tag, men børn ville ofte hade deres forældre med stor lidenskab. Også her er verden gået i den retning, han forudså. 5. Forfølgelser af sande åndsfyldte kristne. Mens kirken dengang havde et forholdsvis positivt rygte i USA, profeterede Wilkinson, at der ville komme en forfølgelse af ægte troende, sådan som Jesus Kristus selv forudsagde. Se Johannes 15:19. Hensigten med den kommende forfølgelse, som jeg så i ånden, vil være at adskille og sprede de sande troende fra de falske, sagde Wilkinson, og opfordrede kristne til at komme ud fra kirkerne med evangeliet. Den måde, som de sande kristne vil blive forfulgt på, var forfølgelsesvanviddet. Når der syntes at være allermest religionsfri, spredes ud over USA, Canada, ja, den hele verden, og til sidst bliver en slags vanvid, fortæller Wilkinson. Jeg ser en tid komme, hvor næsten alle missions- og evangelistprojekter, al religiøs radio- og tv-programstationer,
Alle missionsselskaber vil blive så nøje overvåget, udspurgt og plaget af regeringens embedsmænd, med den virkning, at de vil blive ængstelige for at bevæge sig eller ekspandere i nogen som helst retning. Især i USA har man oplevet dette gennem de sidste 4 år. 2. En verdenskirke. Wilkinson ser en slags union mellem de store kirker. Paven vil ikke blive anerkendt som åndeligt overhoved, men som en politisk leder, og en ny union vil have store sociale projekter. Og mens lederne taler om mirakler, kærlighed og forsonlighed osv., vil de usynlige, der arbejder for dem, gå i gang med at plage og forfølge hver eneste religiøs organisation, som ikke hører ind under deres lederskab. 4. Homoseksuelle og lesbiske i kirken. I 1973 var homoseksualitet stadig noget, de allerfleste tog afstand fra, men Wilkinson forudså, at selv kirkerne ville byde homoseksuelle og lesbiske velkommen, uden at opfordre dem til at ændre praksis. Det, der dengang var lød utænkeligt, er nu den officielle politik i flere af de gamle kirkesamfund, også i folkekirken i Danmark. Vil man snart indføre et homovielsesritual. Wilkinson forudså, at homoseksualitet endda ville blive spredt via søndagsskoleundervisningen, søndagsskolelitteraturen. 5. Nøgendans i kirkerne. I nogle af disse medlemskirker vil blive undskyldt med at være kunstneriske former for tilbedelse. Mennesker vil tilbede skabningen mere end skaberen. Som et resultat af mange bliver givet over til at et fordærvet sind, som skaber en ny form for sindssygdom, der jo ikke vil være modtagelig af nogen som helst art for behandling. Selvom denne endnu ikke er sket, her er det i seneste år været en påfaldende bølge for at anerkende dans som tilbedelse. 6. Okkultisme i kirken. Satan vil først blive bortforklaret, men derefter vil mange præster blive involveret i okkult praksis, og i de rige kirker vil okkulte chancer erstatte bedemøder. Jeg ser den dag nærme sig, da visse præster, som aldrig har levet Gud særligt nær, vil blive tæt knyttet til djævlen. Superkirken vil aldrig officielt acceptere okkult praksis direkte, men de forskellige former for spådomskunst, horoskoper osv. vil blive accepteret og respekteret i vide kredse. 7. Den usynlige kirke. Samtidig med den verdslige og frafaldende union af kirkesamfund, vil der være en usynlig kirke af dybt åndeligt efterfølgere af Jesus Kristus, bundet sammen af Helligånden og gennem indbyrdes tillid til Kristus og hans ord. Denne overnaturlige kirke af sande troende vil blive en slags undergrundskirke og omfatte katolikker og protestanter af alle afskygninger, unge og gamle, sorte og hvide, og mennesker fra alle nationer. Mens den synlige superkirke, verdenskirke, vinder politisk magt, vil dette usynlige legeme af troende vokse kolossalt i åndelig kraft. Helligånden vil føre mennesker af alle tros- og livsmønstre sammen,
Og selvom denne overnaturlige kirke allerede eksisterer rundt omkring i verden, vil den i de dage, der snart kommer, blive næsten usynlig. Politisk set, den vil ikke udtale sig om sociale samfundsspørgsmål, men i det forfølgelserne bliver mere intense, vil dette legeme af sande troende blive næsten yderliggående i deres evangelistiske bestræbelser. Denne usynlige kirke vil modtage overnaturlig kraft fra Helligånden til at prædike evangeliet i alle 4 verdens hjørner. 8. Forfølgelsen af karismatiske katolikker. Wilkinson forudser, at den katolske kirke vil forsøge at lægge åg på karismatiske katolikker. Nogle vil blive tvunget til at vende tilbage til traditionen og gå ind på at nedfryse deres oplevelser. Men mange andre vil imidlertid snart opdage, at de finder mere kristen kærlighed, fællesskab og åndelig vidnesbyrd sammen med de andre åndsfyldte protestanter og katolikker, som nu har centreret deres liv på personen Jesus Kristus, Helligåndens fylde og hans snarlige genkomst. Wilkinson forudsagde, at også lutheranere og andre kristne må forlade deres trossamfund og drage bort fra dem. Det står i 2. Korinther 6:17. Disse nye kristne vil ikke kalde sig protestanter eller katolikker, men simpelthen fornyede kristne. Deres fællesskab vil ikke være baseret på en oplevelse af at læse, at tale i tunger, men vil være centreret omkring faderen og hans søn, Jesus Kristus. Det er deres fællesskab. 9. Forfølgelse i medier. Wilkinson forudså, at den store frihed inden for radio og tv vil blive begrænset med krav og kontrol. Også dette er til dels gået i opfyldelse. Politiske kræfter arbejder på at få religiøse programmer væk fra de offentlige medier både i USA og i Danmark. Wilkinson opfordrer til at arbejde, mens det er muligt. 10. Latterliggørelse fra Hollywood. Wilkinson forudså, at den latterliggørelse af kristne prædikanter, som allerede er sket i mange film, vækkelsesprædikanter og evangelistiske forkyndere, vil blive fremstillet på en kitsagtig måde, som charlataner, svindlere, pengegale, komikere og flere filmproducenter forsøger at rive glorien af vores moral. Kirker og præster vil på en speciel måde blive angrebet, og samtidig vil okkultisme og heksekunst blive forherliget og gjort sensationel. 11. Angreb i tv-serier. Lystspilsforfattere vil rette det ene hårde slag efter det andet mod hellige traditioner med henblik på at få dem ryddet af vejen, og disse shows vil efterhånden mere og mere afbrydes af usømmelige ord, og alt vil kunne gå i tv. Fjernsynets programlæggere vil blive absolut blasfemiske, og millioner og atter millioner af vantro mennesker vil sidde foran fjernsynet og overbegrine og bespotte emner, der engang betragtedes som hellige, og som nu undergraves, bespottes og latterliggøres. Og det ser vi i dag. 12. Skat på kirken. Gennem skat og afgifter vil kirken blive forsøgt bremset. Embedsmænd vil grave i de frivillige organisationers regnskaber
Enhver tv-prædikant vil blive udsat for undersøgelser. Dette er allerede praksis. 13. Undergravning af kristen uddannelse. Kristne skoler, gymnasier og universiteter vil blive forfulgt gennem nye krav og regler. Eleverne vil få en uforklarlig, sløv indstilling, og lærerne vil gøre oprør imod ledelsen og skolens kristne idealer. Liberale ledere vil overtage og tillade, at skolen bevæger sig væk fra deres grundlag. Skolen får det også økonomisk vanskeligt. 14. Sur revolution. Da Jesus-revolutionen, som i 60'erne og 70'erne var et lyspunkt, vil blive sur og negativ. Når det ikke længere er populært at være Jesus-tilhængere, vil fårene skilles fra bukkene. I stedet vil okkultisme og satanisme florere blandt unge. De vil forfølge de troende unge, men nogle unge vil blive hærdede af modstanden og vil stå op og vidne, og det er også sket. 15. Åndelig opvågning bag jerntæppet. I 1973 regerede det kommunistiske Sovjet og Kina over store dele af verden, og ingen havde drømt om, at de mægtige riger ville bryde sammen. Men Wilkinson så i sit syn en åndelig opvågning, og de forfulgte vil få en begrænset periode med frihed. Gud vil frembringe en midlertidig våbentilstand mellem øst og vest med det udtrykkelige formål at få evangeliet ind i de kommunistiske lande. Japanske og koreanske kristne vil blive brugt af Gud til at nå tusinder i Kina. Åndsudgydelsen i Vesttyskland sker for, at den skal trænge gennem til Østtyskland. Den udgydelse, som finder sted i Finland nu, er bestemt til at brede sig til det nordlige Rusland. Sådan gik det. Alt under kontrol, hedder det næste. Frygt og tvivl ramte Wilkinson, og han tøvede med at offentliggøre sit syn. Og kære venner, nu skal I høre, hvad Helligånden sagde til mig. Blot 5 små ord, men så mægtige, at det vagte en strålende nyt håb og en ny tro. Jeg vågnede op med et nyt håb. Disse 5 små ord, som flammede i mit hjerte, var disse. Gud har alt under kontrol. Hele naturen er under kontrol. Vi hører om jordskælv, hungersnød, pest, haglvejr, dødbringende hedebølger, oversvømmelser, radikale vejrforandringer, der slår alle rekorder. Og det ser ud, som om naturen er ude af kontrol, men Guds ord har klart forudsagt, at det vil ske. Guds vrede skal udgydes over denne jord gennem naturens løsslupne rasen. Fordi Gud advarer menneskeheden om, at dommen kommer. Dette er fødselsvejerne, og jo nærmere vi kommer hans kongeriges fødsel, desto hyppigere og mere intens vil de blive, indtil Guds kongerige er født frem. Det kan godt være, at Gud tillader, at der røres ved de fysiske og materielle ting omkring dig i lighed med Job. Men hør dette. Satan kan ikke besætte dig eller røve din tro på Gud fra dig. Djævelens magt har sin begrænsning, og Bibelen siger, at selv en babykristen kan slå Satan på flugt, simpelthen ved at stå ham imod med ordet og blodet. Bibelen siger, stå djævlen imod, så skal han fly fra jer. Lyder dette som nederlag? Antyder
det en sejrrig djævel? Aldrig. Gud har alt under kontrol, og vi er under hans kontrol, og vi er ikke bange for djævelen. Du og jeg og alt, hvad der rører sig, er under hans kontrol, uanset hvad der sker i denne fordrukne verden. Alting samvirker til det gode for den, som elsker Gud. Lad dollaren falde, lad desperationen og lavkonjunkturen komme. Lad der komme arbejdsløshed, forurening, inflation, krig, krigsrygter. Lad samfundsstrukturen opløses. For et sandt Guds barn er alt under kontrol. Det betyder ikke noget, intet kan skade dig. Han sagde, se op og glæd jer og fryd jer. Amen. Amen.